kunne lige starte med hurtigt gennemgå det, hvis der skulle være tvivl. Ideen var lidt, at jeg ville gå herfra i morgen og til Gedser, tage færgen over til Rostock, gå ned gennem Tyskland, gennem Tjekkiet til Prag, ned til Wien i Østrig, og så vil jeg følge Donaufloden. Og den har jeg jo siddet meget tæt på og fulgt på kortet, så jeg glemte at komme igennem både Serbien og Bosnien og Ungarn. Men det gør jeg så også. Så Serbien og Ungarn, det er sådan de glemte lande i mit hoved, fordi Donau går teknisk set gennem der. Men jeg følger Donaufloden hele vejen ned, og jeg har ikke tænkt mig at stjæle en båd. Eller købe eller låne en. Fordi sådan gør man jo. Det er rigtigt. Og så vil jeg gå igennem Bulgarien til Tyrkiet, så vil jeg gå igennem Tyrkiet til Iran, og så vil jeg gå igennem noget af Iran til Teheran. Batman. Jeg skal forbi en by, der hedder Batman, medmindre at ISIS de er lidt, fordi de er jo faretruende tæt på den tyrkiske grænse i øjeblikket. Ej, bare roligt, det er slet ikke noget. Det er jihadister, der kommer fra Tyrkiet ind til Irak, det er ikke den anden vej. Jeg følger lige så meget med i medierne, som du gør, så snak du bare videre. Og så flyver jeg fra Teheran og så til Delhi, og så skal jeg igennem Nepal, og det bliver på scooter eller knallert, fordi ellers så kommer jeg aldrig hjem, tror jeg. Det kommer til at tage lang tid. Og så kommer jeg ned igennem Bangladesh, og der vil jeg gå hele vejen forhåbentlig. Og så vil jeg flyve fra Chittagong og ned til Bangkok, hvor jeg skal besøge min gamle folkeskoleklassekammerat, som mig og Lasse gik i klasse med, som hedder Ditte, som stadigvæk bor der, håber jeg. Og så vil jeg tage et tog op igennem Thailand, fordi det er jo sådan, altså det er jo langt nede, ikke? Bangladesh ligger her, og Thailand ligger her. Så det er sådan, jeg skal den vej, så derfor kan jeg godt tage tog, har jeg besluttet. Helt arbitrært. Og så igennem Laos og op gennem Vietnam, langs kysten til Hanoi, så får jeg forhåbentlig en eller anden dag et visum til Kina. Og så er der lige 250 km eller sådan noget småting fra Hanoi til den kinesiske grænse. Og så er det kun lige 2.000 km ind i Kina. Og så er jeg fremme, og så får jeg måske lov til at være det der mærkværdige klostersted en uges tid, hvis jeg er heldig. Og så tror jeg, jeg bliver bedt om at gå igen. Og så kommer jeg hjem igen. Og generer jeg, som jeg plejer. Og siger lyde og prikker på jer. Den slags ting. Diskotek. Så det er et år, der er blevet planen. Jeg har tænkt over det et stykke tid. Og jeg tror, jeg kan gøre det på et år. Det er ligesom planen. Så tænker jeg sådan lidt, bare lige for sjov, og for nu når der bliver optaget og så videre, så vil jeg lige sådan hurtigt gennemgå noget udstyr. Ham oppe i Spejdersport, han var faktisk rigtig imponeret af mig, så det vil jeg gerne lige have lov til at klappe mig selv på skuldrene af. Jeg har også brugt dysproportionelt lang tid på at forberede udstyr. Det her det er 9,5 kilo. Rygsækken den er som noget af det bestilt hjem fra USA. Og det er sådan en ultra lightweight. Den er vandtæt, siges det. Lavet i sådan noget Cuban, som er sådan noget man bruger til sejlbåd faktisk. Og det er slidstærkt, og det var ikke en skid, og det skulle være vandtæt. Så er der en... nej, jeg må hellere starte her. Det her, det er et telt uden pis. 950 gram står der også på det. Jeg vil ikke vise, hvem der har lavet det, fordi de kan ikke sponsorere mig, så de kan bare fucking skride. Det er et tomandstelt. Det er rigtig små ting. Det der det er en flaske til brændstof, and it works. Det her det er min homokop, som jeg kan finde om natten, sagde han til mig. Det var derfor jeg skulle vælge den ikke i sort, men i lyserød. Så tog jeg den i lyserød, og så da jeg havde valgt den, så sagde han, nu får du så tæsk i Iran, fordi du ligner en homo. Så var jeg sådan lidt, nu fucker du med mig, men det synes jeg var sjovt. Tak for det. Og så er der sådan nogle spiseinstrumenter. Takket være Finn Lone og mig selv. Der er 2 stykker. En sporklønte. Man kan måske gætte sig til hvorfor. Voks til bukserne. Ikke dem her. Dem har jeg faktisk ikke på. Jeg har et par bukser med, hvis der skulle være tvivl. Poncho til når det regner og er nederen. Og så er der elektronikgejl, oplader og så videre. Kabler, den slags ting. Pas, penge. Og her der mangler lidt, men der skal ligge en computer, og så det her batteri, som jeg har brugt en fucking krig på at finde ud af, hvordan det skulle fungere. Nej, den skulle jeg næsten have taget på. Fremtiden. Så den brækker helt op. Skiundertøj, så jeg ikke dør af kulde, forhåbentlig. Og en dunjakke, som fylder. Den kostede halv pris, fordi den var så grim i farve.
Det var ligesom bilen. Kasper Bærs. Så jeg tænker lige her præcis, det her det er bare sådan rape me please. Ja, Den er varm. han siger det var. Så man kan ikke klare at se på mere 10 sekunder, før det går ondt i øjnene. Det her, det er et Livestraw, takket være Brian. Jeg tror, I kender dem, afrikansk technology, eller det er brugt i Afrika, det er sgu ikke dem, der har opfundet det. Kan vi prøve at Nok lige at stramme det. Det er vist dansk. Du prøver at fange fountain en gang. Eller vand. Nå, ja, nej, jeg vil helst ikke pakke det op faktisk. Jeg vil gerne prøve at holde det så rent og beskyttet så længe som muligt. Jeg skal nok nå for Jeg kunne bakterier. have flere du sagde det Jeg ikke. ved ikke, om det Jeg vil helst ikke have diarré før tid. Men ja, tak for det. Så er der sådan, hvad kan man sige, det elektroniske komponent i det hele. Det her, det er et ultra lightweight military grade solpanel. And it fucking works, men det kommer nok ikke til at virke så hensigtsmæssigt, som jeg tror. Det burde tage 25 timer at lade batteriet op. Om sommeren. Om sommeren, når der er meget sol. Men ja, det finder vi, det kan lade sig gøre. Trang er en gryde og en pande oppe i toppen. Og så indeni der ligger en brænder. Jeg gider ikke at pakke den op, men multifuel brænder. Det er noget rigtigt. Lægunderlag. Der er en håndpumpe. Der er et piktogram af en hånd på. Man skal trykke på den. Og den er slet ikke svær at tømme for luft overhovedet. Det er så nemt som at fryse en nakke. Intet problem. Og så er der en sovepose. Også i duen. Også meget letvægtsagtig. Og den går ned til minus 5 grader. Og Lasse han har været så sød at informere mig efter jeg købte den, at det bliver minus 20 grader i Iran om vinteren. Tak Lasse. Det er godt at jeg bekymrer sig på forhånd. Og hvis jeg ikke finder nogen tankstation, så kan jeg tørre mig røv med det mere. Indtil den bliver åbnet. Ja, og så er der selvfølgelig kamera og GPS og skridttæller, fordi hvor mange af jer ved, hvor mange skridt der er til Kina? Kom glad. Et bud. 1 million, 2 millioner. Du flyver noget. Jeg mener det Jeg seriøst. skulle også til at sige, Nymark, det ved du heller ikke, når du først har taget toget og skuter og toget. Det der med at flyve, det er sådan, det cutter du lige ud. Det er 10.000 skridt oveni. Hold nu op! Men altså, jeg tror det er mere 10.000 skridt. Altså, jeg går i snit 15.000 skridt om dagen bare ved at gå rundt om mig selv og lade som om jeg tænker, det der kaffe, det var så, jamen, så det er det, og det er mere eller mindre det hele. Der mangler lige 3 par sokker og en t-shirt, og så er det så mad og vand oveni. Ja. Den er faktisk godt. Her kommer Christian til sit vinke farvel arrangement. Sidste gang vi ser Christian, inden han drager på sin rejse. Goddag her. Så tjent. Hold da op, vi har plager lige. Ej, skal jeg Christians fødselsdag. Han sikrer sig i dag. Dejlig chokolade. Og Kina kommer. Så skal vi hjem og holde fest. Og Kim kommer med som gæst. Nå, men så